og sagde, okay, det er noget problem, der markerer endnu en. Hvis jeg må præsentere mig selv, nå nej, du ved jo, hvem jeg er, og de andre piger ved, jeg er her. Men jeg er så kostbar, baby, lidt mere end en forstand. Diamanter i min kæde, diamanter i min ring. Så kom tættere på mig, jeg tænder på dig, tænker på, hvad du har inden under. Så det for mig, når din booty bomber, bilet funker og får lyst. Bare tage næste gang til bogklubben. Okay, tak. Ses i aften til dem af, ikke? Det gør vi. Hej. Ses. Mod solnedgang, min baby, jeg kan også. Og vinderen i årets nytænker er... Nå, så skal der mandekysses igen. Nico J! I den forbindelse er der lige nogle flere, vi skal takke. Selvfølgelig Onkel Rambo, a.k.a. Onkel Sir og Sebastian, jeg elsker dig. Og ikke mindst nogle sexede mennesker fra... Tredje dobbelt! Du gør det, mens du tager det.